nu er det godt nok lang, lang, lang tid siden, der er kommet tre film på den samme dag, men det gør der så i dag, fordi at jeg har fået et par beskeder, og så er der også nogen, både på Facebook, og så også nogen på YouTube, og nu er det her sådan lidt glemt. Og en af de beskeder, som jeg har fået på Facebook i dag, den er sådan lidt blandet, vil jeg sige. Men til at starte med, så har jeg lige fået meldingen tilbage på det der billede der, som jeg sendte af det, som jeg blev færdig med her eftermiddags. Og beskeden, der kom tilbage, det var, at man synes, det ser godt ud, så det er det med dejligt. Og nu også laver bare en huskeseddel her, samtidig med, at jeg lige har lavet et udprint af en besked, som jeg har fået. Og det første, jeg vil lige sige, det er, at det er en der hedder Jakob, som har skrevet til mig på YouTube, at han lige er begyndt at følge med i at se min film. Og han håber, at jeg bliver ved med at gøre det, bliver ved med at lave filmene. Og det gør jeg sikkert også. Men som jeg plejer at sige på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at jeg bliver træt af det, og så gider jeg ikke mere. Men indtil videre, så fortsætter jeg. Og jeg er glad for, at Jakob der synes om det, jeg går og laver. Og så har Artex Server Gris igen skrevet til mig og spurgt mig om jeg snart laver en film mere med havetraktoren. Og lige indtil videre, så gør jeg ikke lige sådan. Jeg har ikke i hvert fald ikke forberedt et eller andet, eller gået og tænkt på et eller andet, der skal have rodet med den der traktor der lige nu. Jeg har overvejet måske hen de næste dage, jeg måske lige skal prøve at have den startet op, og så lige ud og køre et par ture på den, for den ligesom bare lige kommer lidt i gang igen, for nu er det faktisk længe siden, den har været ude at køre sidst. Og Artex Server Gris skrev så også til mig, om jeg ikke kunne lave en eller anden film med min plæneklipper, så nu når den skal gemmes i stald her til vinter. Måske gør jeg det. Det har jeg faktisk overvejet lidt, men nu er det ikke sådan helt vildt meget pleje, den der plæneklipper er min. Den kræver jeg nu, men måske så laver jeg en film om det. Det kunne faktisk godt være. Og det sidste, det er så en besked, som jeg har fået inde på Facebook, som er en, man kan sige, en anmodning eller en opfordring, eller hvad man skal kalde det. Fordi at nu vil jeg så ikke nævne nogen navn eller steder eller noget, fordi der er en, der har skrevet til mig. Kære Sten, et eller andet beep.com er helt vild med mine idéer og min film. Det er fedt nok. Og derfor vil I gerne spørge om lov til at dele mine videoer på en blog. Det synes jeg er fint nok. Og derudover, så vil I også spørge mig, om jeg har lyst til at lave nogle frivillige ting på den der blog der. Så synes jeg måske sådan lidt, at filmen den knækker. Fordi at først så spørger man om man må helt ganske gratis, uden noget som helst, få lov til at bruge min film. Og det går sådan set ikke se noget forkert i. Men så derudover, at man gerne vil have mig til at lave nogle frivillige ting. Nu ved jeg så ikke helt præcis, hvad det går ud på. Men noget af det her, det går så ud på genbrug. Fordi at selvom jeg går og laver en masse ting med genbrug, så er det stadigvæk ikke gratis at gå og lave de der ting. Så det er sådan lidt. Og personen, der har skrevet til mig her, er direktøren for det sted. Jeg synes måske, det kommer lidt sjovere, hvis personen har skrevet til mig, vi vil gerne have lov til at bruge din film. Og samtidig med, så vil vi gerne have dig til at lave nogle ting for os, eller nogle film for os, til gengæld for et eller andet. Det behøver sikkert være penge, det kunne være nogle ting, eller andet noget. Det synes jeg ville have været meget sjovere. Jeg har ikke svaret tilbage på den der kommentar der endnu. Og jeg ved heller ikke, om jeg gør det. Men nu kan det jo være, at jeg laver den her film her, at vedkommende ser den, og så måske finder lidt ud af min holdning til det. Fordi at jeg vil i hvert fald først finde ud af, hvad meningen er med det frivillige arbejde. Fordi at jeg har ikke sådan en bunker af tid til at kunne lave alle mulige sjove ting og sager, fordi hvis det var nogle ting, at jeg måske fik at vide, nu skal du lave det og det, det tror jeg altså ikke ville fungere sådan helt rigtigt for mig, lige på den konto i hvert fald. Men det var sådan set lige det, jeg vil sige her i aften, for nu er klokken ved at være lidt i 9, sådan cirka. Og Melanie har allerede lavet planlægning for dagen i morgen, og noget af det går ud på, at vi skal lege her i værkstedet. Når jeg ellers lige får ryddet op på mit bord her ved siden af, fordi det nåede jeg ikke inden at skulle spise aftensmad. Så husk at følge med i morgen. Og hvis I ikke har set film nummer 5 her fra efterårsferien med det, som jeg lavede her i eftermiddags, så prøv at gå ind og kigge på den. Og
husk nu at se hele filmen, fordi at den er godt nok lang, og jeg kan måske godt forestille mig, at der er nogen, der falder fra på et tidspunkt, men så går I glip af alt det sjove. Så det var det.